og velkommen til min housetur. Jeg har glædet mig så meget til at filme den her video, fordi at jeg har fået et hus, og det skal I se nu, så lad os komme i gang. Okay, så hvis vi starter med entréen, det tænker jeg ligesom giver mening. For nu der har vi 2 entréer. Den her, vi lige er kommet ind af, det er den, vi tænker, at vi beholder, hvor den anden, den så skal laves om. Det får I at se. Men i den entré, der er der basics, der er et skab, som I kan se, der skal ned. Og så går der en dør ned til en trappe, ned til en kælder, vi også kommer til at se. Og så ellers er det bare sådan the basics. Der skal nyt gulv, der skal males. Yes. Og fra entréen, så går man altså direkte ind i køkkenet, hvor det er, at vi står nu. Køkkenet, der skal laves en del, og så alligevel ikke. Altså, vi har nogle overvejelser, vi i hvert fald skal tage. Den her væg, hvor køleskabet står opad, den skal væltes. Der skal åbnes ind til spisestuen, sådan så køkkenet det ligesom bliver et køkkenalrum. Det er jo drømmen, ikke? Så skal vi have det her store bast væk af en køkkenting. Den fylder helt vildt, og det er som en kæmpe mur, når man kommer ind for spisestuen af og ser det. Og den tager faktisk rigtig meget udsyn fra ned til hele vejen ned til stuen, hvor vi faktisk kan se ned til. Så det synes vi var lidt synd. Så den skal vi have skåret væk. Så skal vi have det her linoleumsgulv fjernet, og så skal vi have klikgulv i hele huset. Og det skal så køre sådan samlet fra køkkenet og så ind i spisestuen. Og altså det er det samme gulv i hele huset, der kommer til at være. Men ellers så er selve køkkenet, det beholder vi faktisk som det er. Det har vi ikke nogen grund til at skifte lige nu. Det er rigtig fint, og det kan vi sagtens bruge. Det eneste, der egentlig skal, det er, at vi skal selvfølgelig have malet væggene. De skal bare være hvide. Yes. Og så ellers så er der jo bare den her lille baggangsting, hvor der er nogle skabe til opbevaring. Jeg tænker, jeg skal have alle mine køkkenmaskiner derude. Og så går den ellers bare ud til baghaven, hvor der er en dejlig terrasse og en dejlig have. Derude skal der jo virkelig også bare males og nyt gulv i, fordi wow. Og nu står vi så inde i spisestuen, og jeg undskylder for, hvis der er rumklang, men det er jo bare et virkelig stort og tomt hus. Spisestuen. Herinde, der skal der ske meget. Den har det rigtig hårdt, og vi kunne rigtig godt tænke os, at der blev åbnet lidt op herinde, fordi at det faktisk er et ret småt rum, lige så snart der kommer møbler herind. Så derfor så skal bagvæggen her, den skal væltes, sådan så at der ikke kommer en gang inde ved siden af, og sådan så det bliver åbnet op til en stor spisestue, ud til køkkenet og det hele, så det hænger sammen. Huset har utrolig mange små rum, og jeg tænker, det bærer præg af den tid, det ligesom er bygget i. Men der kunne vi godt tænke os at åbne det lidt op, sådan så det får det luft, også fordi det er et meget, meget mørkt hus. Så det har virkelig godt af, at der kommer noget luft og noget lys ind fra alle sider, der overhovedet kan komme ind. Og så kan I så se, at den har den her, det er jo så den anden entré. Det er jo så den gamle, fine entré, men det bruger man bare ikke rigtig mere. Vi har i hvert fald kun behov for en. Derfor så har vi valgt at vælte væggen ind til entréen for at forlænge spisestuen, og så der hvor døren er i, har vi bestilt et kæmpe stort flot vindue, som skal i stedet for, sådan så at det bare virkelig lysner op inde i spisestuen. Og så man ligesom får en fornemmelse af, at det bliver det her lange, mega flotte rum. Jeg glæder mig så meget til at se transformationen herinde, fordi jeg tror virkelig, at det bliver vildt. Nu står vi så nede i stuen, og det var noget af det, vi faldt for ved det her hus. Det er nemlig, at når man skal ned i stuen, så skal man faktisk gå ned ad de her trapper. Det synes vi var ret så sødt. Stuen, der skal enden af væggen her, den gule murstensvæg, den skal vandskures, så den bliver hvid. Og så samtidig, så skal vi egentlig bare have nyt gulv på, som i hele huset, fordi at der er jo gulvtæpper på lige nu i hele huset. Og det synes vi ikke er så lækkert. Med gulvtæpper fra hvad? 1965, hvor huset er bygget. En ting, vi har overvejet hernede, det er, om vi skal have skiftet tapet, fordi at det har det virkelig, virkelig hårdt. Og ellers så, når det er, at vi skal i gang med den store renovering, så skal vi ikke rigtig have gjort så meget hernede ellers nemlig. Vi maler loftet. Det maler vi hvidt. Det føler jeg lidt, det er noget, der kan dele vandene, fordi de har de her fine bjælker og sådan noget. Men for en start, så maler vi bare det hele hvidt for virkelig at lysne det op. Det er meget grønt, mørkt og meget sådan beskidt. Så derfor så tænker vi, at hele huset det kunne have godt af lige at blive shined lidt op med noget hvid maling, og så kan man altid tilføje farver bagefter. Men for nu, fordi vi er under tidspres, så skal vi bare have det malet hvidt. Fra stuen så har vi nu gået videre ind til vores gang, hvor at hvis man tager første dør på højre hånd, så kommer man ind på det første badeværelse. Det skal der ikke rigtig gøres noget ved. Vi skal bare have det malet, og så gjort det rigtig godt rent. Så tænker vi egentlig, at det er så fint. Der er nogle fine skabe herinde, hvor vi kan have håndklæder i, og ellers så skal vi bare lige have fjernet nogle gardiner, og sådan. Så får vi det gjort rigtig hyggeligt, tænker jeg, når det er. Det er ikke lige prioriteten at gøre særlig meget ved badeværelserne i hvert fald. Fra badeværelset, der går vi altså direkte ind på det, der bliver males om mit soveværelse. Der skal egentlig ikke ske så meget herinde. Der skal bare males, loft og vægge,
Og så skal der nyt gulv på, og så tænker vi egentlig, at det er good to go. Vinduerne skal også males og sådan noget, men det er sådan the basics. Der skal ikke ske særlig meget herinde. Og så har vi jo bare de her mega flotte klædeskabe i den her gamle stil med det her, ja, hvad siger man, teaktræs look af nogle låger, og sådan, det er jo bare mega flot. Så det har vi tænkt os at beholde, ligesom med dørene, så det ligesom sådan går lidt igen. For at der kommer lidt liv og lidt varme ind i alt det ellers meget hvide, der kommer til at blive malet her. Gangen, der ligesom forbinder vores værelse og badeværelset, vi lige har set, det er ligesom den gang, der forsvinder, fordi det er den væg, vi faktisk kommer til at vælte. Så når vi engang er færdige, så kommer vi faktisk til at gå direkte ud i spisestuen, i stedet for ud i en gang. Og det bliver bare så godt, for jeg tror også selv, I kan se, hvor mørk den gang den egentlig er. Og nu er vi så gået ud i den næste gang, der sådan kommer, der ligesom er gangen ind til værelsesafdelingen i huset. Den her gang, det er en, vi kommer til at gemme, fordi at vi tænker, at vi vil have en fransk dør i, sådan så man sådan har lys igennem, men stadig kan lukke døren, og så er det ligesom børneværelsesafdelingen, som man ligesom kan lukke af for. Det synes vi stadig var mega lækkert. Selve gangen, den skal bare males og have nyt gulv. Fra gangen, så går man ind på husets andet og sidste badeværelse. Det er det eneste badeværelse, hvor vi kan tage bad i. Det er også det eneste badeværelse, hvor der ikke er et vindue. Det er lidt pudsigt, men det er så fint. De har kørt lidt et rødt tema derinde med en rød radiator. En rød ribbe er der også ude i gangen, og sådan lidt. Det bliver også bare hvidt. Ribben, den gemmer vi, den kommer ned i kælderen til vores kommende fitnessrum. Oh my god. Så det er mega fedt. Jeg tror, der kommer til at ske virkelig en forskel, når alt det røde, det også bliver sådan hvidt og bliver lysnet op. Og sådan. Jeg tror, det kommer til at gøre noget godt for badeværelset. Fra badeværelset, så går vi så ind på det første værelse, der egentlig er. Det er fyldt lige nu med møbler fra de tidligere ejere, og det skal vi lige finde ud af, hvad vi gør med. De har været så søde og lavet noget legetøj, en masse Lego være til, når vores lille søn han kommer, og det er så sødt. Så det skal vi have fundet en plads til. Det her, det er meningen, at det her det skal blive gæsteværelset faktisk. Og igen, værelserne de er faktisk i ret god stand, så her der skal der ikke laves andet, end at der skal males lofter, vægge og nyt gulve på. Så det er sådan det simple af det hele. Det er mere stuen og spisestuen og sådan noget, der virkelig skal laves noget ved. Men ja, det er egentlig det, vi tænker, der skal ske herinde. Så står vi i næste værelse, som altså ligger lige over for gæsteværelset, det kommende gæsteværelse. Og det herinde, det bliver Martins værelse, når han engang skal have det. Men det er i hvert fald her, vi sådan også kommer til at pusle ham og sådan noget. Igen, der skal bare males, lofte, vægge, nye gulve heri. Vi vil male radiatoren også. På sigt, så skal vi have nye radiatorer i hele huset, sådan så det er ens. Der er rigtig mange forskellige radiatorer i det her hus. Store og små og tykke og tynde og høje og lave. Altså, ja. Der kommer i hvert fald til at ske en masse herinde, som jeg selvfølgelig også filmer, fordi at hallo, det er sådan noget, jeg har drømt om altid. Men det kommer til at blive rigtig hyggeligt herinde, og et rigtig cutesy lille drengeværelse fyldt med luftballoner. Og nu er vi inde på det sidste værelse i hele husets øvre etage, vil jeg lige sige. Herinde der er det planer, at det her det skal blive kontor til Malte og jeg, hvor vi kan have computer herinde og alt muligt til Maltes arbejde og mit arbejde og sådan. Det bliver rigtig godt, tænker vi. Igen, lofter males, vægge males, nyt gulv. Nu synes jeg, at vi skal gå ned i kælderen og så se, hvad der er for noget dernede. Nu står vi altså nede i kælderen. Der er sygt meget rumklang hernede, så jeg gør det lige sådan hurtigt. Kælderen er lige så stor som huset, bortset fra stuen. Hele vores hus er 145 kvadratmeter, og så har vi 110 kvadratmeter kælder. Så det er dejligt stort, og der er virkelig højt til loftet hernede. Jeg står her nu i rummet lige nede for trappen. Der er en kæmpe fryser, vi har fået med. Det er fantastisk, fordi det har jeg brug for, og jeg har glædet mig til. Så den skal gøres ren her lige med lidt. Herinde så har jeg ligesom et Victualia-rum, hvor jeg kan have alle mine madsager og ekstra sodavand og sådan noget. Det er jo sådan noget, jeg har drømt om at få. Altså sådan, jeg glæder mig til at fylde det op med en masse mad. Så har vi nogle ekstra rum, 2 ekstra rum. Malte han har en drøm om at få en vinkælder. Det skal han da bare have lov til at få. Og ellers så har vi ligesom et ekstra rum, vi kommer til at bruge som sådan pulterrum til kufferter, julepynt, alt det der man har. Så man plejer at have et skur eller et eller andet. Det har vi i hvert fald nu i lejligheden. Så har vi det her vaskerum, hvor vi også har fået deres vaskemaskine. Og ellers så er det bare herinde, der også er fyr, og I kan tørre tøj herinde. Og der er en masse opbevaring, som I kan se. De sidste 2 store rum,
Dem elsker vi. Det ene, det største, det skal laves til et kæmpe fitnessrum, sådan så vi kan hjemmetræne og alt muligt. Det er sådan en drøm, vi har haft i længe, at det kunne være mega fedt, at vi kunne det. Og så det sidste rum, det skal Malte lave til noget musiklokale en gang. Det har han også en drøm om. Men det er jo bare drømme, og det er noget, der sikkert kommer til at ske først om lang tid. Men for nu har vi altså den her rigtig fine kælder, som vi kan bruge til alt muligt. Og det er altså bare virkelig, virkelig dejligt. Det var altså alt for min house-tur. Nu har I set hele huset. Og der var ikke så lidt endda. Jeg er helt sådan forpustet og træt nu af at filme det. Jeg håber, at I vil følge mig på den her spændende rejse om at gøre det her hus til vores. Og få det renoveret og gøre smukkeseret og gøre det mega lækkert. Hvis det er, at du kunne tænke dig at sådan følge med i hele det her halløjse, så kunne du jo lige subscribe og så trykke på den der lille klokke der, sådan, så du får en notifikation hver gang jeg poster en video. Det vil bare være mega fedt, fordi at så kan vi jo snakke lidt sammen, ikke? Ja. Nå, men tusind tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej!